Hej, i dag skal vi lave pølsehorn. Pølsehorn. Nej, men bare, jeg kunne altså ikke finde ud af vaske eller skærebræt. En gang, hvor jeg var en citron, der var det, at Prøv at se. jeg havde en sutte. What the? Humlum. Så mangler vi en saks. Kan du klippe den op? Okay. Jeg elsker rød dej. Og vi skal sgu da også lige have vasket fingre. Tag dejen ud af køleskabet og rulle den ud. Ja. Man er dum, hvis man giver mig en kniv. Nu tror jeg vist, det er godt. Hvad? Så du skulle skåle lidt. Okay. Men det går nok. Så lægger man pølsen på det bredeste. Det kan det vel godt. Springer det ikke i luften, hvis det kommer ind i ovnen? Og så er vi også blevet tyk, så vil vi bare tage nogle af de der piller der. Hvis I ikke allerede har gjort det, så tag os lige og hoppe ind på restauranten. Restaurant Hvor, som staves med V-A-A, 2 A'er, og så et R. Så I, bare lige så I ved det, så... Lad være med at spille smart. Kom. Er det Rolex-ur, du har, eller hvad? Mm. Ej, det er det ikke. Prøv lige at se, Maja. Den blev helt nøjagtig, den der. Ja. Den er fuld af babykyllinger. Nej, den blev da flottere end min far. Blev den her ikke flottere end min far var? Jeg tror, den blev grim. Ja, ligesom dig. Okay. Se nogle flotte pølsehorn. Jeg må se, hvem det er. Og jeg håber også, I kan se den. Nu skal de i ovnen. Ja. Jeg ved ikke, hvordan de skal. Det finder vi ud af. Vi holder en pause, indtil de er færdige. Jeg mærkede kun med neglen. Okay.